Så hjælp mig lige lidt. Hun kan godt lide de kigger, for det gør hende sikker på Sarsen. Hun tager sig ikke af det, for hun kan ikke fatte, hun er speciel. Og alle de tror, de ved, hvad hun bruger, men nej, nej. For hendes parfume er hendes egen. Okay, for hun har ikke gjort noget for at få den til at kigge mig. Og hendes arme, når de kigger hendes vej. Syng det! Emma går i byen for at tage hjem alene. Kom så, det sæt to hænder op. For der findes en, der er god nok til hende. Nej, nej. Yeah. En ægte dyr dreng, der fyrer ben. Så hun kan se dem. Så hun kan se dem. You are fucking fede grøn, vi ses.